sidder... Nej, det er faktisk 4 dage. Så herinde om 4 dage kommer Mr. Casey, herre Oliver, til at sidde på sin lille stol og drikke vodka og gin. Og så kommer han til at gå... Det er alkohol. Nu kæft, så går han den vej. Som kongen af hele Ryslinge. Så går han herop. Og så går han op ad den her stige. Og så er Casey på scenen. Og så bliver det et insane fucking koncert med Casey. Og den kom egentlig som en trailer nu i folden ud. Så egentlig var den egentlig bare en tredjedel af den bredde, den er nu. Og så lige så stille, så begynder vi at få sider på nu. Og så bliver taget hævet. Så lige på. Så den i vatter. Så det er sådan set det. Det er en fed scene. Den er 6x7 meter. Så jeg håber, den er stor nok. Kontrakter i eftermiddag, så det glæder jeg mig til.